Mit navn er Mohammed Belhaber, som jeg blev kaldt Hiber, efter min families navn. Jeg flyttede her til Danmark i 1990, som jeg kommer oprindeligt fra Casablanca. Jeg flyttede i Casablanca, men jeg har vokset i Agadir. Og så i 90 jeg flytter, efter jeg kendte en dansk by, så jeg blev gift til det hele. Og så kommer jeg i en by her i Sydsjælland, som den hedder Næstved. Ud fra Næstved, som den hedder Half Maglo. Det er det, hvor jeg kommer oprindeligt fra. Så ja, jeg er glad for at være her i Danmark. Der er sket masser af ting i mit liv. Mens jeg var i Marokko, jeg er en håndboldspiller, for jeg spiller i første division i Marokko, jeg er ikke det. Og så jeg kommer her til Danmark. De er født med håndbold, så det er det, hvor jeg brænder for. Så jeg bliver modtaget med åbne hænder, og der åbner masser af mulighed for mig, så jeg begynder at tage uddannelser. Og efter uddannelse, så jeg starter min forretning som restauratør. Efter 10 år, jeg bliver træt i den der branche, så jeg siger til mig selv, at der skal ske noget nyt. Så jeg gik på seminar i Vordingborg, så jeg uddannelse som idrætssvømmelærer og hjemkundskabslærer. Og nu jeg arbejder som idræt- og svømmelærer og hjemkundskab i min fritid. Aktiv politiker og håndbold- og fodboldtræner. Og så stadigvæk håndboldspiller, som man kalder det, old boys.